Yeah! Hvad er det for en devious art baby gear type beat? Yeah! Han ruller op med den body spray! Fuck ham, bror! Han er fucking gay! Han er ikke noget, Ray! Og han spiller med hele hans fucking hate af! Jeg tror det er 2017, han laver stadig en af! Han puller på blokken! Jeg lader dig i sokken! Bitch, jeg står, han rammer klokken! Kører en flad med trucken! Dræbte ham i går! Det er straight til SK! Ja! Hvis jeg tror, han er et få! Hvis jeg tror, han har lov! Smutter de her devious art bars! De giver en fars! Han er rød til raverfars! Hans far ligner Lar! Ja! Han har købt en slave, for han havde ikke noget andet at lave end at pakke sin kakao, hvis han passer hav. Det tændte jeg, hvor fandt det? Læg rundt til potteplante, så lå der pande, for der er en potteplante bande. Han ruller op med den body spray. Fuck ham, bror! Han er fucking gay! Han er ikke noget, Ray! Han spiller med hele hans fucking hate af! Jeg tror det er 2017, han laver stadig en af! Han puller på blokken! Jeg lader dig i sokken! Bitch, jeg står, han rammer klokken! Kører en flad med trucken! Dræbte ham i går! Det er straight til SK! Ja! Hvis jeg tror, han er et få! Hvis jeg tror, han har lov!